pas nu godt på. Det er 367 kan der blive noget. Ja, 367 kan. Ja, det kører stille og roligt til Sjøtte. Ja, det er modtaget. Hvad skal vi sige på skadestolen? Ja, det er Bringer af Vejler. Ja, det er modtaget. 367, vi ringer. Ja, vi kender det desværre alt for godt. Et tilfælde blandt utallige i en forjaget tilværelse. Hvor alle skal fremad. Hvor alle skal nå alt. Hvor vi mere end nogensinde går i fare, hvor vi går. Vi får besked om at gå. Besked om at stå. Om hvad vi må og ikke må. Om at må, hvad vi ellers ikke må. Om at passe på, passe på, passe på. Og alligevel flyver og farer vi afsted, selvom vi ved, hvad der kan ske. Vi ser det. Hvor er det spændende. Vi læser om det. Vi hører om det. Vi garderer os, men kan alligevel blive et let bytte for tilfældigheder. Og når skaden er sket, kan vi sjældent hjælpe os selv. Til alt held kan vi så trøste os med, når nøden er størst, er hjælpen nærmest. Frank Sonen. Ja, goddag, Dr. Hansen. Redningsvalget 2 kalder Aarhus. Ja, og det skal være med fly. Jamen, jeg skal ringe til flytjenesten med det samme. Og der bliver en ny tur på røntgenafdelingen. Vi skal bruge en frømand. Vi skal komme ud med det samme. Ja, tak. Farvel. Vi vil hjælpes på alle måder, hvor som helst og når som helst. Og hjælpen skal være der med det straks. Så er det heldigt, der er så mange falkstationer, at hjælpen er lige ved siden af. Og navn det er Margrethe Olsen. Og det var Margrethe Olsen. Og til Glumstrup modtagelse. Og det var til Glumstrup. En meget stor del af hjælpen består i at køre syge til og fra hospitalerne. At køre mennesker, der er svært ved at klare sig selv. Ja, det drejer sig om, at vi har en stærkt forbrændt patient, der skulle indlægges på Kommunehospitalet i København. Og det skulle ske med fly fra Aalborg Lufthavn. Tak skal du have, København. Tak. Farvel. Nu skal vi køre fra Centralsygehuset til Lufthavnen i Aalborg. Der er flyvåbnet klar med en helikopter. Hjælpen må være her og der og alle vegne. For uheldene har let spil. Og man ved aldrig, når og hvor de melder sig. Og hvad er der så sket her? Og det er bare mit højre baghjul, der er punkteret, og nu er det på værksted for at blive lappet.
Ja, det er altid rart at have værktøjet i orden, så man selv kan klare de mindre reparationer. Ja, det kan vi nemlig, for vores far abonnerer bare. SE34, ja. De har ikke deres abonnementsnummer, vel? 507 822. Og båden ligger nede i Nørresand i Gudhjem. Jamen, vi kommer ned og hjælper dem, Andersen. Vi kommer. Det er Hans Andersen, ligger i Gudhjem. Han har en båd, der ligger nede i Nørresand Havn i Gudhjem. Han har fået travlt i skruen. Kan du hjælpe ham? Den klarer vi. Goddag. Ja, vi har det travlen, vi har fået ned. Ja. Og den sidder vist ret godt fast. Vi prøver at se på den. Bare lige klar med et øjeblik. Kan man ikke klare det selv, er det rart at vide, at der findes raske folk, som året rundt er villige til at hoppe i baljen, hvad enten det er hav, sø eller mosevand. Det er et drøjt job at være svømmedykker, og det kræver en omfattende uddannelse på Søværnets dykkerskole. Svømmedykker er forresten det, vi almindelige mennesker kalder for frømænd. Quack, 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 quack. Quack. Vogn 628 er ledig i Nørresand. Så kommer I bare hjem over. Ja, det er modtaget. Stor ståhej for ingenting, kan man synes. Men den gode gravko er vadet så fast i blålæret, at der må et enormt træk til for at få den fri. Ja, det er Jens. Ja, Jens, vi kører til Pilegården i Gunnerød. Og Pilegården, den ligger midt imellem Gunnerød og Fredtofte. Det er en kvi i en mose. Ja, til Pilegården i Gunnerød og en kvi i en mose. Ja, det er ånden. Ja, ejeren står og tager imod jer på Pilegården. Vi skal have flere ind her.
Når man skal give kunstig respiration med poser og maske, er det af den største betydning, at man først får anbragt hovedet i korrekt position. Det vil sige, at hovedet er bøjet maksimalt bagover, og hagen er løftet op. Vil de være så venlige at gøre det samme? Det fungerer fuldstændig perfekt. Det er fint. Nu sover patienten. Og som de ser, trækker patienten ikke vejret selv. Jeg har givet hende kurare, og derfor er jeg nødt til at ventilere hende. Nu overtager de patienten og gør nøjagtigt, som de har lært det. Værsgo. Jeg overtager patienten igen, inden vi begynder at operere. Også det der skal en redder kunne. Og man kan hurtigt få brug for sin kunde. Alarmcentralen. Ja, 500 meter fra land. 2 sejlere, ja. Det er i orden, vi sender fandt derude. Ja, det er falsk. En kendtret båd. Ved man, hvor mange der var ombord i båden? Antageligt 2 personer. Ja, det er i orden, vi kommer. Ind. Ambulance og frømandsrum. Fiskehuset ved Morsborg Strand. Kendtret båd. Stor udrykning, frømandsvogn, specialambulance for en øjeblikkelig behandling af de forulykkede. Redningsvognen, der sætter kurs mod Falks hurtiggående motorbåd, og en udrykningsvogn, der henter lægehjælp på hospitalet. Det er Søværnets operative kommando. Javel. En kændringsulykke, ja. Jeg skal se, om jeg kan få en helikopter med det samme. Ja, goddag RCC. Jeg har lige fået fra politiet her i Aarhus, at der er sket en kændringsulykke her i Aarhusbugten. Ulykkesstedet er her på Moskov, og vi har Y359, cirka en halv time sejlads. Den er fin. Fra ulykkesstedet. Vi sender et signal til ham med det samme, om at han skal gå derned. Vi har fået besked om, at redningsfalden er på vej. Maske til mig. Og det er en maske. Tak. Tak. Ja. Tak. Og tak. Og så 5 slag. 1, 2, 3, 4, 5. Ja.
Og du skal have fikseret. Ja, du skal have fikseret. Og så 5 slag. 4, 5, 2, 5. Ja, nu har vi kontakt med begge de forulykkede sejlere. Og I må gerne aflyse SOK samt helikopteren. Og vi er på vej mod Aarhus. Behandlingen begynder allerede ved og i ambulancen. Derfor må redderne være uddannet på hospitalet, så de kan gøre deres til, at de syge hurtigere bliver raske. Denne stadige udvikling af ambulancernes udstyr muliggør i dag behandling også under transporten. Ja, det er det. Så er der kanel. Ja, vi skal have kanelkommende og sådan noget. Der gives bikarbonat og adrenalin, inden hjertet søges sat i gang med et elektrisk stød. 3, 4, 5. Der er stadigvæk 5'er. Jeg forsøger med 150 joule. Ja, vi er klar. Saltvandsfløde. Vil I udløse? Ja. Nu! Ja. Tak. Hjertet er i gang igen, så nu haster det ikke mere med kørselen. Ja. Takket være det nære samarbejde mellem redningskorpset, hospitalet, politiet, søværnet og flyvevåbnet, kan alle kræfter sættes ind. Så selv den letsindige, der sejler ud uden redningsvest, har en chance. Ja, vi kan vist godt høre. Ja. Hallo? Hallo? Alarmcentralen. Ja, jeg står ude på motorvejen med punkteret baghjul. Og registreringsnummeret? AE 26079. Jamen det skulle vist være det hele. Og de bliver så lige ved vognen. Og så får vi fat i faldzonen med det samme. Farvel. Ja, ventetiden falder altid lang.
Hvilken dejlig pige. Ding, ding. Hallo, det er Falkmanden. To piger, der snakker sammen. Jeg kommer med det samme. Babu, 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 babu. For børnene fantasi, for de voksne virkelighed. Her må der aldeles ikke holdes. Ja, der er altid brug for små, raske flytninger. Vejpatruljen er allesteds nærværende, med reservedele, med alt til faget henhørende. Et helt lille værksted. Og det er nu en stor hjælp, når man ikke kan komme ud af stedet. Og så er man godt kørende igen. Ja, det er fra Politigården, radiorummet. Vi har et motorstop i det østre tunnelrør. Ja, det er en personmotorvogn. AE 72037. Tak for det. Vel. Ja, det er og bliver nu mest praktisk at have benzin på vognen. Javel, men var det så ikke meget lettere at fylde et par liter på kareten i stedet for alt det her løg? Jo, hvis det ikke var forbudt på grund af eksplosionsfaren. En smidt cigaret i forbifarten, put, og man får hele Limfjorden i hovedet. Så er det dog sikrere at bringe den underernærede hen til forsyningerne. Ja, tænk selv. Tank selv. Det kan man vist kalde en trafikal omvæltning. Ja, der er meget, man skal kunne, og meget, man skal lære. Situationen ude i Skrydstrup er den, herude på deres afbrændingsplads, der stiller vi vores 7.000 liter tankvogn. Køretøjerne, her har vi en kørevej, og køretøjerne vil i forhold til tankvognen blive placeret på vejen her, front den vej. Vi husker det, at vi har brandfarlige væsker lukket inde i en beholder, samtidig under opvarmning, så ved vi, at der sker en ekspansion, og faremomentet bliver, at denne kan eksplodere. Et kort resumé af det, vi skal lave i morgen.
Når man angriber en tankvogn af den dimension der, det gælder for øvrigt alle tankvogne, så skal vi holde os væk fra enderne. I det sker der en eksplosion. Det kan der nemt ske. Hvis ikke vi får kølet ned i den tilpas rette hastighed, ja, så sker der en eksplosion inde i tanken, og på et eller andet tidspunkt, så vil den skyde enderne ud, og der vil der komme en enorm stikflamme bagud. Derfor skal vi ikke som brandmænd færdes hverken foran eller bagved. Går til den fra siden, og vi går til den i vindretningen. Mange tankvogne med masser af benzin kører dagligt på gader og veje. Sker der et uheld, kan det blive den helt store katastrofe. Derfor er redningsmandskabets træning afgørende. I praksis må man prøve kundskaberne fra skolebænken, og færdighederne må holdes ved lige ved praktiske øvelser. Man må prøve og prøve, blive kritiseret, prøve igen. Øvelse gør som bekendt mester. Alt skal passes, og intet forsømmes. Og der er et i stråtager. Ja, hvad nummer ringer de fra her? 73 15 88. Ja, men vi skal sende brandudrykning derud. Nej. Ved ildebrand gælder det om, at mennesker og dyr reddes først. Så slukker man ilden, og samtidig redder man, hvad reddes kan af værdier og indbo. Brandslukning er en videnskab, som redningskorpset gennem mange år har været med til at udvikle i nært samarbejde med de kommunale brandvæsener. Biler er nødvendige i det moderne samfund. Biler. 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 Derfor må der være nogen, der overalt hurtigt kan komme til hjælp, uanset hvad klokken er. Og havaristerne skal væk, så vi andre kan få plads. Altså må der følges med udviklingen. Og i weekenden er der nok at tage fat på. Vejpatruljerne er uafbrudt i sving, og kan de ikke få vognen til at køre, sørger Falk for, at abonnenterne bliver kørt hjem, og en kranvogn henter bilen. Men ikke alle tilfælde er lige fredelige. En bilbrand er uhyggelig. Men enhver bilejer
kan med en lille pulverslukker dæmpe ilden, så passagererne kan reddes ud. En falkmand er vant til at køre ambulance, slukke ildebrænde, hjælpe biler og mange andre ting. Og derfor ved han, hvad han skal gøre. Han ved også, de andre falkmænd er klar over, hvad de skal foretage sig. Hver mand er uddannet og trænet i næsten alle tænkelige situationer. Kyndig hjælp er dobbelt hjælp. Den moderne trykbandage er let at anvende, gør transporten smertefri og behagelig, samtidig med at bandagen hjælper til at standse blødninger. Frigørelsesværktøj bruges også. Alle blev reddet, og det skyldes ikke mindst, at der blev alarmeret klart og rigtigt. Hvor det er sket, hvad der er sket, hvor mange der er kommet til skade. Hvert kvarte minut sker der noget i Danmark. Hvert år millioner af tilfælde, der kræver hjælp. Hjælp, der er blevet os selvfølgelig. Der er der, og som vi ikke kan undvære. Skal redningskorpset fungere, må redderne derfor stadigvæk dygtiggøres. Og vogne og materiel forbedres. Men hjælp koster desværre penge. Mange penge. Og hvem betaler? Det gør kommunerne, sygehusene, men først og fremmest abonnenterne. Det er simpelthen deres eget redningskorps. Og derfor må så mange som muligt gøre deres til, at hjælpen er nærmest, når nøden er størst. Falkerson, goddag. 19 på første sal, ja. Ja, hvad er der sket her? Og det er Nielsen, der refererer, ja. Hvad kan vi gøre for dem? Ja. Ja, vi kommer ud med det samme. Hvor skal du hen? Ude i stedet omkring Risby derude, og hente et eller andet. Der var en, der var forvirret.